Altså kontorfilmen. Sparke benen frem. Løfte venstre knæ op mod brystet og sparke benen frem, stadig med vristen bøje og sænke benet igen. Atter knæ over brystet, sparke frem og sænke. It returns to your heart again. Our life will never grow as long as we don't know. Han sagde, at Danmark havde nogle af de smukkeste kvinder, eller faktisk de smukkeste kvinder i hele verden. Ja. Og der vil han nok sige, at altså han snakker også lidt om hende den rødhårede.